Hej. Hej. Der er noget, vi bliver nødt til at tale om. Altså, du er virkelig ikke den flotteste fyr, jeg nogensinde har mødt. Og der er så mange ting, der irriterer mig ved dig. Du smasker, og jeg synes, du er enormt uopmærksom. Men jeg alligevel endte med at blive lidt vild med dig. Og jeg tænkte, at hvis du nu også var vild med mig, og hvis du ville fortælle mig, at... Hallo? Var det bare det, du ville sige? Idiot. Den tjeneste, du benytter, tjener vi ikke penge på. Derfor har vi afbrudt din samtale. Venlig hilsen, din internetudbyder.